You harass? Ah! Jeg er inde i mit fjernsyn. Jeg kan ikke klare det. Jeg har ingen ord. Det var min helte. Det var min hormoner. Eller, ja, altså mine hormoner kan i hvert fald mærkes nu. Hold da kæft, det her race. Ej, Dorte, jeg tænker på dig. Kan du huske, at vi stod inde i Tivoli og skreg af dem? For satan, jeg er lige ved at kaste op. Hey, Race. Hej, Richard. Jeg elsker dig. Og du elskede Louis. Og, nå, åh. Nej, de kan danse endnu. Ej, det er vildt. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Hej, Richard. Det kan løbe. Nå, nej, jeg sang forkert. Fuck, jeg er blevet gammel. Det kan løbe, det kan lære latin. Nå, hende er ungdomsag. Ja. Ej, hvor kan de danse endnu? Ej, hvor er du blevet festlig. Jeg har ingen ord, jeg er rystet. Ej, hvor fanden.